Kære lyttere, så er klokken 8 minutter over 12. Jeg har allerede sendt Monopolet hjem. Det her, det er jo det sidste live-program. For i de to kommende lørdag, der er der også masser af Monopolet i radioen. Det er bare lavet på forhånd. Det er masser af Monopolet highlights, hvor vi har set lidt tilbage på det, vi har lavet det sidste halve år. Og hvordan lød det dengang? Og så har vi altså friske opfølgninger på det hele, fordi hvordan er det så gået med nogle af dem, der ringede ind? Og det kommer altså på lørdag. Vi skal blandt andet have en opfølgning, jeg har skrevet det her, fra Annette, som pludselig fik at vide, hun havde drømt en drøm om, at hendes onkel måske er hendes far, og hun konfronterer sin mor med det, og moren siger, der er måske noget om det. Den har vi opfølgning på. Vi skal også høre om verdens ældste jomfru stadigvæk er jomfru, og vi skal også høre, hvordan det gik med Martin, der havde en mistanke om, at hans bror, hans homoseksuelle bror, måske prostituerede sig selv. Hør, hvordan det er gået i det, og der er altså masser af Monopolet highlights næste lørdag, den 2. juli, og masser af Monopolet highlights 2. Det er den 9. juli. Så kommer der en lille sommerpause på et par uger, og så er vi altså stærkt tilbage live her i radioen, og det er vi den 30. juli, lørdag den 30. juli. Eller er det den 31. juli? Det kan jeg ikke huske. Det er i hvert fald den sidste lørdag i juli, der er vi tilbage. Jeg vil godt ønske jer alle sammen en god sommer, og så vil jeg sige tusind tak for den opmærksomhed og den dedikation og passion, I har for det her program. Det er lytternes program, det her, og jeg siger altid, at vi har Danmarks bedste lyttere. Det har vi også. Tusind tak for det. God sommer.